Hej, jeg hedder Magnus og kommer fra FLD, og nu vil jeg vise, hvordan du hæver fremløbstemperaturen på centralvarmen ud til dine radiatorer. Systemet fungerer jo sådan, at fremløbstemperaturen bliver reguleret i forhold til udetemperaturen, som bliver følt af en udføler udenfor. Og især i overgangsperioderne kan der måske være behov for, at man får hævet fremløbstemperaturen en lille smule. Ude på startskærmen skal man stå på varme. Det kan navigeres på pilen i midten. Og på piletasterne i siden kan man hæve fremløbstemperaturen det ønskede antal grader og ligeledes sænke den igen. Som udgangspunkt står den på 0, og det er den korrekte indstilling i forhold til optimal driftsøkonomi. For der kan ske det, at hvis man hæver temperaturen for meget, så vil man kunne risikere at få en dårlig afkøling på sin fjernvarme og dermed en lidt højere regning. Men hvis varmebehovet skulle opstå, er det herude i hovedmenuen, det reguleres.